Du har set Act On It. Ingen snus, ingen nikotin. Hvad tænker du? Det har jeg set, og det var lidt en... ja, vi ved jo alle sammen godt, at det er dårligt. Og det vidste jeg også godt. Men det med at se en forsker for eksempel fortælle om, hvad dårligt det er for hjernen af, og at hjernen den ikke udvikler sig, hvis man tager nikotin på en eller anden måde. Efter de her 25 år. Det kom virkelig bag på mig, at udviklingen simpelthen stopper helt, og man ikke opnår at blive voksen rigtigt, hvis man begynder at ryge eller tage nikotin i nogen alder. Lige det ting og alle de andre ting. Så det var især det med, at udviklingen simpelthen stopper. Det var lige en kæmpe stor øjenåbner, og det tror jeg også alle vores elever, de vil tænke, okay, skal jeg nu tage det her snus her? Jeg er jo ung, og der er jo langt til 25, og hvis jeg bliver ved med at tage det, så bliver jeg måske 25, men min hjerne bliver ikke 25. Det tror jeg, men jeg glæder mig til at komme tilbage på skolen i morgen og høre eleverne, hvad de synes om det her, om de har taget noget til sig. Det tror jeg, de har. Det var det. Tak for det.